Fleming bestemte sig for at undersøge skimmelsvampen nærmere. Penicillinet var opdaget. Folk har kaldt penicillin et mirakel. For en gangs skyld i hele mit liv som videnskabsmand er jeg af samme mening. Det er et mirakel, der har reddet tusinder af menneskeliv. Lad os kigge på penicillinens betydning. Penicillin, det har ikke kun reddet tusinder af menneskeliv, men millioner. Det er et stof, der stort set ikke har nogen bivirkninger, og det hæmmer ikke immunsystemet. Og desuden så virker det på et bredt spektrum af bakterier, til forskel fra sulfapræparaterne, der minder lidt om penicillin i virkningen, men som til gengæld er giftige. Og de må ikke bruges på folk, der lider af nyreproblemer eller blodmangel, da det så kunne medføre alvorlige konsekvenser. Desuden så måtte bombepiloter under 2. verdenskrig heller ikke flyve, hvis de var blevet behandlet med et sulfapræparat. Soldater, der blev behandlet med sulfapræparater, skulle vente mindst en uge, før de igen kunne deltage i krigen, men dem, der blev behandlet med penicillin, nærmest skulle deltage med det samme. Masseproduktionen af penicillin blev også sat i gang under 2. verdenskrig, fordi englænderne og amerikanerne indså, hvor meget det kunne komme til at betyde for deres tabstal. Florey var rejst til USA, og det var også her produktionen den kom i gang for alvor. I begyndelsen af 1940'erne så blev udviklingen af penicillin set som et krigsprojekt af den vigtigste karakter for USA. Der blev derfor ansat hundredvis af kemiingeniører og biokemikere, og efter at masseproduktionen blev sat i gang, så kunne kønssygdommen gonorré, der var epidemisk blandt soldaterne indtil da, den kunne fjernes på under et døgn. Og hvis det havde været med sulfapræparaterne, så i bedste fald så tog det en uge, inden soldaten var kampklar igen. Og desuden så blev mange soldater reddet for infektioner, så man anså penicillin som et mirakelmiddel. Tyskerne de forsøgte at syntetisere penicillin, men den kemiske formel, der var kendt i Tyskland, den var forkert, så det lykkedes ikke. Så det var altså kun amerikanerne, der fik tilgang til penicillin. Og ja, alle deres forsøg de mislykkedes. Så man satsede på sulfapræparaterne, men som sagt, så var der nogle ulemper ved dem, og de var ikke så effektive. Men der gik noget tid inden produktionen den kom i gang, så man kunne forsyne soldaterne. Den var meget begrænset tilgængelighed i starten. Men på D-dag, så var man i besiddelse af så meget penicillin, at de allierede de kunne behandle alle deres sårede soldater. Så det blev redningen for tusinder af allierede soldater under 2. verdenskrig. Og den store forskel på at have adgang til penicillin, det kan vi se i de her 2 kilder. Vi har et brev fra en amerikansk soldat, der er blevet såret og fået en infektion. Og her har vi til gengæld en dødsannonce for en tysk soldat, der også havde blevet ramt af en infektion. Og det var almindeligt, at det var på den her måde, at man ikke kunne overleve en infektion, hvis man ikke havde tilgang til penicillin, som tyskerne ikke havde. Normandy, 9th of June 1944. Dearest mother, right now I'm at a hospital, and I'm all right. I was badly wounded 3 days ago, and I thought my time had come. On my right thigh there was a big wound. I was hit by a shell splinter. Immediately after, I was carried away to a military hospital. It's not much that I remember, because I fainted owing to the pains. But I woke up just as I should get treated. The soldiers have heard about this new medicament, but I really didn't think that it could recover me. The doctor told me that I had a nasty infection, and then I thought of Dad's death. They couldn't cure his infection, and that induced his death. But here I am, 3 days after, and I don't feel pain. I'm almost fully recovered, and now I can help my country again. It's a miracle. I deeply hope that you all are alright, and that we will see each other very soon. Love, your son. Nach langer Ungewissheit erhielten wir jetzt durch seinen Kompaniechef die schmerzliche Nachricht, dass unser lieber Sohn und Bruder, Obergefreiter Fritz Reinke, am 27. Juli bei den Kämpfen im Osten im Alter von 27 Jahren in soldatischer Pflichterfüllung getreu seinem Fahneneid für früher und reich gefallen ist. Bedauerlicherweise gab es gar nicht, wie wir ausrichten konnten. Der Soldat ließ das Leben wegen einer unheilbaren Infektion. In stiller Trauer Familie Hemann Begemann
Westen 25. September 1941. Han udførte også en lang række behandlinger med penicillin, hvor han prøvede at behandle lignende skader med penicillin, respektive sulfapræparater. Og har så optalt, hvor mange af patienterne, der blev helbredt. Der var 68 i et af forsøgene, der blev behandlet med sulfapræparater, og 23% af dem de blev ikke helbredt. Og så var der 110, der blev behandlet med penicillin, og det var 100% succes. Og det var sygdomstilfælde, der lignede hinanden, så det viser penicillins effektivitet. Så i tiden omkring 2. verdenskrig, der må man sige, at penicillin virkelig var et mirakelmiddel. Men i dag så står vi over for et nyt problem, og det er, at bakterierne de er begyndt at blive resistente over for antibiotika. Og det var Fleming faktisk bekymret for. I forbindelse med sin tale, da han modtog Nobels pris i 1945, så sagde han følgende. The time may come when penicillin can be bought by anyone in the shops. Then there is the danger that the ignorant man may easily underdose himself and by exposing his microbes to non-lethal quantities of the drug make them resistant. Men det lader ikke til, at almindelige lægefolk de delte Flemings bekymring for resistens. Jeg vil citere her fra en bog fra 1945, der hedder Eventyret om penicillin, skrevet af J.D. Radcliffe. Og han skriver, måske den mest betydningsfulde del af denne strålende succes ligger i den kendsgerning, at så vidt det har været muligt at konstatere, synes mikroberne ikke i stand til at opbygge en modstandsevne over for penicillin. De har ikke kunne vende sig til det, ikke kunne lære at tåle det, som de gjorde over for sulfastofferne. Derfor vil der måske ikke være nogen fare for, at nogle gonokokstammer muligvis senere vil være i stand til at frembringe epidemier. Og den her bog den var skrevet til almindelige mennesker, så vi kan godt antage, at hans holdning her den var udtryk for en udbredt holdning i samfundet på det tidspunkt. Det har i dag vist sig, at Fleming det var ikke en ubegrundet bekymring, han viste, for resistens bliver et alt større problem. Men det er så ikke kun fordi, at man har underdoseret, når man giver penicillin, men også fordi det simpelthen er blevet brugt i så stor udstrækning.